Hi, don't you have anyone to speak Danish with? Then practice by talking to yourself using these phrases. Let's get started. It's morning. Det er morgen. I'm looking at the time. Jeg kigger på klokken. I'm getting off the bed. Jeg står op af sengen. I'm looking for my slippers. Jeg leder efter mine hjemmesko. Now I'm putting on my slippers. Nu tager jeg mine hjemmesko på. I'm turning on the light. Jeg tænder lyset. I'm turning off the light. Jeg slukker lyset. I'm heating up some water. Jeg varmer op noget vand. I need to brush my teeth. Jeg skal børste mine tænder. My teeth are clean. Mine tænder er rene. Now I'm washing my face. Nu vasker jeg mit ansigt. I'm rinsing my eyes. Jeg skyller mine øjne. I'm drying off my face. Jeg tørrer mit ansigt. I'm going to take a bath. Jeg skal tage et bad. I'm going to have breakfast. Jeg skal have morgenmad. What's for breakfast today? Hvad er der til morgenmad i dag? I'm getting ready. Jeg gør mig klar. I'm combing my hair. Jeg redder mit hår. I'm dressing up. Jeg tager tøj på. I'm putting my makeup on. Jeg lægger makeup på. I'm doing the dishes. Jeg vasker op. I'm in a meeting. Jeg er til møde. I'm not free. Jeg er ikke fri. I'm watching something on TV. Jeg ser noget på fjernsyn. I'm watching something on phone. Jeg ser noget på telefon. I'm buying milk. Jeg køber mælk. I'm going home. Jeg går hjem. I'm changing my clothes. Jeg skifter mit tøj. I'm hanging up my clothes. Jeg hænger mit tøj op. I'm doing the household chores. Jeg laver husarbejde. I'm cleaning. Jeg gør rent. I'm emptying the dustbin. Jeg tømmer skraldespanden. I'm tidying the room. Jeg rydder op på værelset. I'm cooking dinner. Jeg laver aftensmad. I'm having dinner with my family. Jeg spiser aftensmad med min familie. I'm doing the dishes. Jeg vasker op. I'm sleeping now. Jeg sover nu. I'm going to bed. Jeg går i seng. Good night, everyone. Good night, alle sammen. I'm drinking milk. Can you try? Write it in the comments. If you found my video helpful, please like, share, and subscribe.